Hej og velkommen til Danish Photoshop Tutorials, eller første tutorial. Og i dag vil vi lave nogle glowing lines. Vi starter bare med at lave et nyt dokument. Det var lige en new, i stedet for så giver det bare nogle glowing lines. Fordi det vi skal lave, starte med at lave en sort baggrund ved at gå op til Paint Bucket Tool, og så sort. Så herover vil vores layers starte med at tage create en new layer, og så går du ind og til tekst, bare til tekst til at starte med, bare glowing lines. Godt. Så har vi vores tekst, og vi vil gerne have vores linjer rundt om. Så tager vi vores brush tool herop, og så sætter den til 13, så den ikke bliver alt for tyk. Så går du herned ved vores pen tool, og så hvis jeg er sikker på, at den er på heroppe til den der. Og så trækker du egentlig bare nogle linjer sådan rundt, som det som du har lyst til. Så sådan der. Og så højre klikker du på den og trykker stroke path, og så bare trykker OK. Så skal du bare huske at vælge den der farve dernede. Den skal være hvid. Stroke path. Okay. Så du være sikker på, at du trykker på den der igen. Så går du herind på højre klikker, trykker blending options. Og så går du ind i color overlay. Det er ikke noget du skal, men det kan man gøre. Så vælger en fed farve. Så kan jeg lide den her, der hedder 3399 FF. Sådan en rigtig blå en, som gløder meget. Eller electric blue. Går ned i autoglow. Og så vælger jeg samme farve. Nødvendigvis ikke, men det kan jeg godt lide. Så tager jeg lige 15. Sætter vi sætter til 5. 3. Så har du en glowing lines, og så kan du så justere det så lidt, så det ser lidt bedre ud med viskelæder. Så nu går den under teksten, og nu går den over. Ja, det var så det for i dag. Vi ses næste gang.